I 2023 holdt jeg et webinar, hvor 8 personer deltog, 3 personer de bookede et møde, 1 aflyst og 2 de købte et forløb af mig. Jeg tjente altså 60.000 kroner på det her ene webinar, og i den her video der vil jeg gennemgå de 3 ting, som kan hjælpe dig med at komme i gang med at holde et webinar, eller i mål, hvis du har prøvet dig frem, men endnu ikke knækket koden. Fordi markedet det har nemlig ændret sig siden 2023. Og hvis du er ekspert eller specialist inden for dit område, så er det altså kun til din fordel. Mere omkring det senere. For her i videoen, der kommer jeg til at løbe igennem 3 ting sammen med dig. Først så skal vi se på, hvorfor man overhovedet skal holde et webinar. Derefter så skal vi se på, hvordan får man succes med sit eget webinar. Og til sidst, hvordan kommer man så overhovedet i gang med at holde et webinar. Jeg kommer til at dele ud af de erfaringer, jeg har draget mig ved selv at holde webinar og hjulpet mine kunder med at holde webinar gennem årene. Mit første webinar, der var der ingen salg. Der var tværtimod bare én enkelt deltager, og mit hjerte det sad helt op i halsen. Nu der har jeg kunder, hvor vi holder webinarer for alt mellem 500 personer, og jeg har også kunder, hvor vi holder webinarer for 10 personer ad gangen. Fordi det vigtigste med et webinar, det er egentlig ikke, hvor mange der er på, men det er nærmere, hvad man får ud af det i den anden ende. Og deraf skal vi også se på, hvorfor man overhovedet holder et webinar. Så for at vide, hvorfor man overhovedet holder et webinar, så synes jeg, det er en meget god idé lige at have styr på, hvad et webinar egentlig er, så vi lander på den samme side. Og hvis vi skal forholde os sådan helt nøgternt til det, så siger den danske ordbog, at et webinar det er et seminar, kursus eller lignende, der foregår over internettet, og hvor deltagerne ofte har mulighed for at stille spørgsmål med det samme. Med andre ord, så er et webinar i virkeligheden bare en online præsentation, hvor det typisk bliver afholdt live, så deltagerne har mulighed for at stille spørgsmål undervejs eller til sidst. Men inden du vurderer, om du skal holde et webinar, så skal du selvfølgelig vide, hvad man skal bruge et webinar til, eller hvad du skal bruge et webinar til. Fordi et webinar, det kan rigtig mange ting. Men for at holde det simpelt og relevant, så kan jeg komme med et eksempel. Fordi dig, som ser den her video, er sikkert ekspert inden for noget. Og det her noget, det kunne være, at det var salg eller stresshåndtering eller kunstig intelligens. Det vil sige, at du ved rigtig meget om dit fag, du har hjulpet folk med det, og du har måske et forløb eller lignende, du gerne vil sælge. Men problemet, det er her, at folk de ikke kender dig. Og vi køber ikke af folk, som vi ikke kender. Så skal det være fordi, at vi kender nogen, som kender nogen. Og når din målgruppe måske endelig lærer dig at kende, så kan de ofte have svært ved at regne ud, jamen hvad er det så egentlig, du kan hjælpe dem med. Det kan godt være, at de kan lide dig som person, men de har svært ved at se, hvorfor du er deres penge værd. Og så begynder målgruppen altså at lede efter en løsning et andet sted. Men det er her, webinar kommer ind i billedet. Fordi på et webinar, der inviterer du folk ind til at høre dig fortælle omkring stress, salg eller kunstig intelligens. Og det gør du typisk i 45 minutter. Det betyder, at de lærer noget omkring de problemer, de har svært ved at løse. Og de oplever, at du ved, hvad du taler om. Og nogen de vil sidde tilbage i slutningen og vil gerne have din hjælp. De sidste 10-15 minutter af et webinar går derfor med at fortælle om, hvordan kan man få din hjælp og besvare spørgsmål til enten undervisningen eller til det, du egentlig tilbyder i den anden ende. Og det er jo i bund og grund derfor, man holder et webinar. Fordi det er med til at tiltrække nye leads til din forretning, men det er også med til at gøre eksisterende leads mere varme og købeklare. I sidste ende, så vil nogen gerne have din hjælp, fordi du lige har gjort dem klogere på deres problem og fortalt dem, hvordan de løser det. Og det er altså her, markedet det har ændret sig siden 2023, da jeg fik mine første kunder gennem webinar. Og det er netop til din fordel, fordi i dag der bliver vi oversvømmet af indhold, og det ved du godt. Det er alt det her med, at AI genererer artikler og opslag og videoer i et tempo, vi aldrig nogensinde har set før.
Og al den her information, den er jo kun få søgninger væk, enten på Google eller YouTube eller et andet sted. Men der er så meget, at vi overhovedet ikke kan navigere i det, og vi kan heller ikke, når vi så endelig navigerer i det, så kan vi heller ikke konsumere det. Og derfor bliver det sådan lidt en stressfaktor, at vi skal navigere i al den her information. Og netop derfor, så er vi også begyndt at blive mere selektive med, hvad vi egentlig bruger vores tid på, altså når vi leder efter løsninger. Det vil sige, at vi scroller ikke længere bare forbi, men vi leder efter noget, der rent faktisk giver værdi. Og typisk så måler vi det her i, at det kommer fra et rigtigt menneske, der har en rigtig erfaring. Det vil sige, at vi måler det også i, at det er autentisk, og at vi har en på den anden side. Og det her live-format, det er rigtig godt. Fordi du kan godt holde et webinar, og så sende en optagelse ud, eller have en optagelse tilgængelig. Men det her live-format her, det kommer altså mere og mere frem igen. Fordi et webinar, det er netop det modsatte af genereret indhold. Det er netop dig, der er live og taler direkte til folk, der aktivt har valgt at sætte tid af til at blive klogere på noget, der betyder noget for dem i deres hverdag. Og den tillid, der skabes her, altså under et webinar, den er altså svær at skabe på andre måder, altså gennem opslag eller hjemmeside eller videoer for den sags skyld. Fordi rigtig mange, de tror også, at et webinar, det kræver en helt vild masse, og man skal have et kæmpestort navn, og man skal have en stor følgerskare på sociale medier for at komme i gang. Og det er også derfor, at der er mange, der fejlagtigt vælger webinarer fra som en del af deres kunderejse. Fordi hvis det ikke er på grund af det her med stor følgerskare eller stort navn, så er det på grund af det tekniske. Fordi der er mange, der tror, at det kræver et stort, avanceret teknisk setup. Og det kan være, at man tror, at man skal bruge studielys og professionelle mikrofoner og professionelle kamera. Men det er helt klart en myte. Jeg startede selv uden hverken følgerskare eller et navn i branchen. Så længe du kan hjælpe den målgruppe, du taler til, så er der altså ikke noget, der holder dig tilbage fra at holde et webinar for at få kunder på den måde. Og med hensyn til det tekniske, altså hvis du nogensinde har deltaget på et online møde, det kan være et helt almindeligt Zoom, Teams eller Google møde, så har du allerede bestået den tekniske eksamen for, hvad det kræver at holde et webinar. Så nu hvor vi har et formål med at holde et webinar, så vil der også naturligvis også være noget på spil, når vi holder et webinar. Derfor ser vi nu på, hvordan får man så succes med sit webinar. Succes betyder noget forskelligt alt efter, hvor du er henne med din markedsføring og din forretning. Fordi da jeg holdt mit første webinar, der var mit succeskriterie nærmest bare at komme igennem det uden at dø. Og for andre, der handler succes med et webinar om et omsæt for 200.000 kroner. Og for nogen, der handler det om at tiltrække nye medlemmer til deres medlemsklub eller deres abonnementsforretning. Men fordi du sandsynligvis er ny til det her, så lad os lige holde det simpelt. Fordi succes for dig, det er netop at få din første kunde fra et webinar. Så hvorfor lykkes de fleste ikke med det? Og i min optik og de ting, jeg ser, der handler det primært om én ting. Fordi de fleste eksperter, de underviser i deres fag og tror, at det er nok. De deler ud af deres viden, og de giver folk gode råd med på vejen, og folk de lærer også noget. De synes, det er interessant. Men folk de er jo ikke mødt op for at lære om dit fag. De er mødt op, fordi de har et problem, de ikke kan løse, og de vil gerne vide, hvordan de kommer videre. Og når eksperterne så skal til at fortælle om deres produkt eller deres forløb, så føles det altså som et markant gearskifte i webinaret. Fordi pludselig så er man gået fra at undervise til at stå og sælge, og det mærker folk altså. Og det føles akavet, og det gør det både for den, der sidder og lytter til webinaret, men bestemt også for den, der holder webinaret. Fordi dem, der lykkedes, de gør det anderledes. De starter med at fortælle folk om, hvorfor de sidder fast og ikke har løst deres problemer endnu. Og derefter så fortæller de om, hvad der adskiller dem, der lykkedes, fra dem, der ikke gør. Altså, der er også noget i det gearskifte. Og til sidst så viser de, hvordan deres metode eller proces hjælper folk som dem med at komme i mål. På den her måde så er der ingen akavet overgang fra undervisningen til at fortælle omkring det, man sælger. Fordi du aldrig rigtig stopper med at hjælpe dem. Og det virker,
Og det her, det virker altså i alle brancher. For et webinar, det er i princippet bare en præsentation. Apple, de gør det hvert år til deres keynote-præsentation. Russell Brunson, han solgte for $3,2 millioner på et webinar, da han lancerede ClickFunnels. Et bageri i udlandet holdt et webinar om, hvordan folk de kunne bage brød derhjemme, og til sidst der solgte de et bagekit, så folk de nemt kunne komme i gang med at bage brød derhjemme. Og udover det, så samtidig så skabte de så meget omtale, at folk de begyndte at komme fra nær og fjern og stod i kø ude på gaden, bare for at få deres brød. Og jeg har selv hjulpet mine kunder med at sælge kurser og forløb fra alt mellem 2.000 kroner til 70.000 kroner på samme måde. Det er altså både til private og virksomheder. Så det vil sige, at formatet det virker, fordi at vi brugte også præsentationer inden internettet det overhovedet kom, og inden vi overhovedet kaldte det et webinar. Men det virker kun, hvis du ved, hvad du vil opnå med det. For uden et klart formål, så er det altså svært at lave en struktur, der fører folk hele vejen i mål. Og det gode er, at når du først har fundet ud af, hvordan du får den første kunde gennem et webinar, så er det altså ikke langt til at skrue op for det. Fordi du kender formlen, du kender præsentationen, og så handler det bare om at få flere mennesker ind ad døren og køre den samme præsentation igen. Og nu vil jeg vise dig, hvordan du kommer i gang med at lave dit eget webinar. For at komme i gang med et webinar, så skal det give mening både for dig og din målgruppe. Og det starter derfor med, hvad du sælger. Hvis du sælger dine timer i form af enkeltsessioner eller klippekort, så er det typisk noget, der tilpasses den enkelte kunde, der kommer ind ad døren. Og det fungerer altså ikke, når vi skal holde et webinar. Fordi det du tilbyder, det skal bruges som omdrejningspunkt for alt, du laver i din markedsføring. Det vil sige, at det skal bruges som omdrejningspunkt for din præsentation, din tilmeldingsside, dine annoncer, dine opslag og dine mails, der tiltrækker de rigtige personer. Så lad mig lige give dig nogle eksempler på, hvordan det kan se ud i praksis. En bank kan tænke, at vi skal holde et webinar for folk, der står over for deres første huskøb. En konsulent kan tænke, at jeg skal holde et webinar for virksomheder, der endnu ikke har implementeret kunstig intelligens hos deres medarbejdere. En fitnesscoach kan tænke, at jeg skal holde et webinar for nybagte fædre, der gerne vil tabe sig og få lidt mere motion ind i hverdagen. Fordi fælles for alle dem, det er, at de starter med slutningen. Slutningen, det er det, du tilbyder, og det er uanset om det er et kursus, et forløb, en uddannelse, licens til noget software, eller medlemskab til en forening eller en medlemsklub. Fordi når du ved, hvad slutningen er, så kan du begynde at regne baglæns derfra. Det vil sige, at du skal bruge det til både strukturen og indholdet til dit webinar. Du skal bruge det til den side, hvor folk de kan læse mere omkring dit webinar og tilmelde sig, og de annoncer, opslag og mails, der skal tale til målgruppens frustrationer og lede dem hen til webinaret. Fordi det første, din målgruppe ser, det er faktisk det sidste, du laver i hele det her arbejde. Og det sidste, de ser, det er faktisk det første, du laver, nemlig dit koncept eller tilbud. Så lige for at give dig noget lidt mere konkret for at komme i gang med det her, så har jeg lavet en lille to-do-liste til dig. Først så skal du beslutte, hvad du vil tilbyde til sidst i dit webinar. Når du har besluttet det, så skal du lave din webinarstruktur ud fra de 3 spørgsmål, vi talte om tidligere. Det første spørgsmål, det handler om, hvad de gør forkert, siden de ikke er lykkedes endnu. Det andet, det handler om, hvad der adskiller dem, der lykkes, fra dem, der ikke gør. Og det sidste spørgsmål, det er, hvad gør du for at få folk som dem, der skal sidde med på webinaret, i mål? Når du har det på plads, så laver du simpelthen din tilmeldingsside. Din tilmeldingsside, den skal have en titel, der beskriver, hvad målgruppen gerne vil opnå. Den skal også have en oversigt over, hvad de får svar på, og en kort forklaring på, hvorfor du er den rigtige til at snakke omkring det her emne. Og til sidst, så laver du dine mails, opslag og annoncer, og det giver sig selv, når du har lavet både tilbud, webinarstruktur og tilmeldingsside. Fordi tricket her, det er at beskrive målgruppens problemer, uden direkte at nævne problemerne. Det vil sige, at vi taler til deres frustrationer, og her der kan vi afslutte med, at de kan læse mere omkring dit webinar og tilmelde sig
inde på tilmeldingssiden. Så længe du ved, hvad du sælger, og du kan hjælpe andre med det, så er du kun få skridt fra at komme i gang. Så lad os lige samle op på det hele. Et webinar det er ikke mere kompliceret end en online præsentation, hvor folk kan stille spørgsmål. Du behøver hverken et stort navn, en stor følgerskare eller et avanceret teknisk setup for at komme i gang. Det du derimod har brug for, det er at vide, hvad du gerne vil opnå, og det starter simpelthen med slutningen, hvad du tilbyder dem og hvem du hjælper med det. Så når du har det på plads, så handler det om at bygge resten baglæns. Din struktur, din tilmeldingsside og de opslag og mails, der leder folk derhen. Og når du holder dit webinar, så husk, folk de er ikke mødt op for at lære omkring dit fag. De er mødt op, fordi de har et problem, de ikke kan løse. Hjælp dem med at løse det og fortæl dem til sidst, hvordan du kan hjælpe dem videre med tæt støtte og sparring. Eller hjælpe dem til at gøre det hurtigere. Det er simpelthen formlen til at få kunder gennem et webinar. Og igen, det virker uanset branche. Hvis du stadig sælger dine timer og er ikke helt sikker på, hvad du skal tilbyde dit webinar, så har jeg lagt et link nede i beskrivelsen, hvor du kan få mit gratis online kursus til at lave dit tilbud, der er baseret på værdi og ikke timer. Og hvis du er klar til at komme i gang med dit første webinar, eller vil have dit nuværende webinar til at spille, så kan du altså få min hjælp gennem mit forløb, som du kan læse mere om nede i beskrivelsen. Ellers så vil jeg bare sige tak, fordi du så med, og jeg glæder mig til at høre, hvordan det går med dit første webinar. Vi ses.